Hej og velkommen til. Wow, det er for sygt, man! Og vi har noget til jer. Der er en grund til, at vi Pixels. Og det var det. Ja! Det var grunden til, at vi var Pixels. Minecraft selvfølgelig. Minecraft! Ikke længere. Nå, men vi har lovet, det skulle være sjovt i det her afsnit. Her Rasmus, han er ikke spøgelseagtig. Han er varm! Det er da gul! Det er sort i det. Nå, men den er varm, den her. Og så Boomer. Hvad skal vi? Altså, der skal vi have med det sjove. Man gør sådan her. Det her er meget originalt. Vi stiller hovedet ind foran. I ved aldrig, hvad der sker. Men 1, og 2, og 3, og det siger BAM! Og snavset er væk. Vi er lidt kedelige, jeg ved det godt, men... Åh nej, se det kommer. Det var tæt på, jeg var ked. Wow, det er for sygt! Nu skal vi finde ud af, hvordan i verden vi kan overleve og blive skudt uden at have mærker. Fordi det er fucking sygt. Det er bare, wow, det er sygt, mand. Prøv at skrive dernede i kommentaren dernede, Hvordan det kan lade sig gøre. hvordan vi kan lave sjovere videoer. Ja. Og skriv også, hvordan vi kan overleve at blive skudt i hovedet af en sniper. Og så uden at have et mærke. Ja. Også det. Men det er bare... Okay, han har lidt et mærke, så der står S. Men... Jeg ødelægger det for jer. Sluk. Vi ses.